Ja, goddag. Ken Rød. Jensen. Ja. Er dit navn. Jeg har læst i aviser, ikke mindst selv skrevet, at du muligvis er et talent i fremtiden. Men at ikke for at bearbejde klubben, men du spiller simpelthen i en så lille klub, at du ikke har mulighed for at vise dit talent til omverdenen. Hvordan har du det med det? Jamen, altså, det er jo skrækkeligt, men altså, jeg prøver på det bedste ud af det, så jeg føler også, at jeg er god, altså, jeg ved også godt, at jeg er god. Så. Men men altså, det er skrækkeligt. Ja. Må vi se nogle tricks? Ja, men jeg har tænkt mig noget med, at jeg rammer overlæggeren, og jeg har snydt hjemmefra, så jeg tager en bold med. Og så er det godt lige at strække ud, du ved, lige få lidt sådan bunden af. Og så tager du simpelthen bare et godt tilløb. Og så kigger du op på overlæggeren. Og så flytter du ned bag. Og det var... Så det er... jeg har lige nogle få spørgsmål nu. Ja. Gør du det der hver gang, altså... Jeg har læst, ikke mindst på nettet, men at også i bladet, du har været, der har været et lille billede af dig i det seneste goalblad, som blev udsendt i marts. Hvordan har du med det, og også at du har topscoret i Bording med 14 kampe og 15 mål? Jamen altså, det er jo fedt at blive sat i forbindelse med goal, jo. Det er jo en af verdens bedste goalblad, jo. Og jamen altså, topscorer, altså jeg er jo det bedste på holdet, så det er ikke meget andet at være, jo. Jo, men du siger, du er den bedste. Det er ikke kun at... Vi skal lige gå væk fra fodboldbanen. Dobbelt gælling. Hvad sagde du? Du siger, du er den bedste, så må vi også lige se et par skills, ja, som man siger. Det er jo fremragende fodboldvejr også, hvis du lige prøver at filme op på himlen. Og så lige tilbage på mig igen her. Så køber jeg det bare. Man skal lige lege lidt en bold.